har lidt her til at få lidt i gang på. Skål. Hvad sker der i aften? Jeg ved ikke, der er nogen, der snakker om phone. Jeg hørte, der ikke skulle være så mange bitches. Ja, det har jeg hørt. Men hvad fanden gør vi så? Jeg har egentlig noget med, der kunne peppe festen en lille smule op måske. Sådan Noget en lille session. Hvad er det? Er det ikke farligt sådan noget? Nej, det er man kommer meget tøj det. Skal I ikke prøve det? Jo. Klar til fest, mand. Fuck, man! Jeg har det så fedt lige nu! Hvor vildt skal det hen, Vi skulle have noget mere! Vi skulle have noget mere! Hvad? Vi skal have noget mere coke! Ja, kom! Det skal jeg så. En stor vand til mig. Tag det hele. Jeg tager det her. Vi skal tilbage på dansegulvet. Ja, kom. Hvad så? Fucking store problemer. Hvad? Fucking store problemer. Hvad? Ja, det går. Fucking store problemer. Hvad snakker du om? Kom over. Ja, 2 sekunder. Sæt dig ned! Hvad sker der? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do? Hvad fuck sker der? Kæft! I skylder mig nogle penge. Men hvorfor? Jeg skal bare fucking have de penge, okay? Hvorfor? Fra i går. Jeg skal fucking have de fucking 25.000. Og det skal være inde i overmorgen. Fatter du det? Jamen, det kan vi jo ikke skaffe. Det er ikke mit problem. Okay? Jeg skal bare fucking 25.000 kroner i morgen. Okay? Fuck gør vi? Hør her, jeg har en idé. Jeg ved, hvor der står en bil, vi fucking let kan sige. Vi står oppe på en skole heroppe i Vejle sted. Der er parkeringspladsen derude. Ja, og der er aldrig nogen ved den. Vi står helt ubevogtet. Vi kan sagtens tjekke. Det er midt 25.000 der. Hurtigt sort penge. Det gør vi, homie. Hvad fanden laver I? Du kan sgu da finde ud af at åbne sådan en bil, kan du? Ja, jeg skal bruge dem her. Sådan. Klar, hurtigt. Godt. Kom på den side. Fandme ikke huske, hvordan med kors skulle sådan en her. Hæft, mand, nøglen sidder allerede i.
Ja. Har I fået skaffet pengene? Ja, har I fået skaffet pengene? Hvor er pengene? Skulle gerne være her. Skulle gerne være der. Ja, det håber vi fandme, de er. Nej, for 20.000. Tag MobilePay. Jeg skal have kolde kontanter. Iskold. Hold det! Kom nu, helvede! Jeg tror, de slap frem i klar. De er sgu...